Mine damer og herrer, vi fortsætter i den lidt mere intime genre. Hvem har brug for et band, når man bare kan korte det ned til manden med hans guitar? Mine damer og herrer, tag godt imod nogle pop-rock-sange fra den store mand, der sidder nede, Mikkel Poulsen! Og jeg får lov at komme og spille for jer. Jeg skal spille 5 sange, 4 af mig selv. Ligger bare ud.
Bye.